Det er sommerferie, vi danser derhjemme, men skolen er slået i stykker. Derfor er det så vigtigt, man ikke må glemme at bruge den på noget, der rykker. For eksempel byg en raket, eller slås med en mumie, bestig det allerhøjeste hus. Og se om du finder et underligt dyr, til aben i badet og brus. Sæt på tidlig vand, og byg en nanobot i Frankenstein, ja, igen. Den, hvis du kan, om alle kontinent i det står, så står et skæld. Phineas! Som I kan se, der er meget, der skal nås, før skolen starter i august. Hvad så, man sikker på, at Phineas og Ferb vil være på.